Hej. Vi er inde på en server, der hedder Harrio. Ja, men jeg håber, I vil subscribe og sådan noget. Ja, her der er nok blevet bu. Jamen, jeg fik den altså fra Skelet. Jeg har set en YouTube, hvor en har fået med en med Power X. Og I kan bare skrive ned i kommentaren, om I gider flere server end den her, hvis I gider. Ja. Fordi jeg har, jeg har altså en server. Jeg har altså så mange server, at det tager mig 5 minutter for at køre ned. Jeg har en PvP-server og sådan noget. Og det kan godt være, at vi skal også spille på den. Nu skal jeg udforske. Det. Ved du hvad, det er faktisk ret mærkeligt, at i din Skype-navn, der hedder den Gaming.dk. Det er faktisk det, min YouTube-serie hedder. Eller kanal. Wow, zombie. Og jeg skal have en PvP texture pack på. Der. Jeg har GXP Gamings. Au, nu stopper zombierne. Heldigvis så fik jeg jo ikke råd. Blev jeg ikke syg af zombiekød. Det er kun, når man er heldig, det sker. Vil du hele tiden have spor? Jeg har 5 her. Ja. Skal vi spille på en PvP-server? Okay, så går jeg lige ud og sender den. Der var den. Ja, men har du den server? Nå. Og det har jeg også. Ja. Har du kun en stack, diamant? Jeg har noget med 8 stacks. Går du ind på serveren? I kan bare sige, hvis de gider have texture packen. Nej, jeg mener ikke texture pack, jeg mener serveren. Peter? Kom lige ind på serveren, jeg har sendt dig. Nå, hallo, vi mødes her ved Spiratblokken i sport. Hvor er du? Jeg kan ikke se dig. Jeg er altså lige ude for ringen. For alle. Og jeg er tilbage det bare. Tilbage. Hvad hedder du? Peter. Nej, det virker ikke. Bare tilbage i Jesper 2423. Hallo, tilbage du var. Jeg kan ikke... Vi mødes 24-23.
Jo, det er. Nå, det er åbenbart bare fordi, der står også, at jeg ikke kan finde dig. Jo, vi mødes bare her. Gå lige ud af ringen. Gå lige ud af ringen. Okay, vi ved du godt, kan du godt se? Prøv så, jeg går lige op her. Nej. Oh. Hallo. Kan du se mig? Jeg hopper. Lol, så du mig? Her ved parkourbanen. Hallo, hvor er det, du står? Hallo, kan du godt se en portal, der hedder Kit PvP? Den går du ind i. Det er den, der er PvP. Kan du så mødes med derhen? Er du inde i den? Nå, men gå ind i den. Ej, jeg røg ud. Nå, det er jo bare en lille lag. Sådan der. Alle går hen mod Kit PvP igen. Forkert. Nej. Nej, er du inde i Kit PvP? Så gå ind i Kit. Hallo, det er også. Jeg kan ikke se. Der er du, der. Jeg kan få afklaret mig. Så. Det er lækker. Og så er afklaret de er svært. Okay, prøv at skrive Kit. Så er det den anden første. Jeg skrev det ned i chatten. Det er Kit Special. Så har du alle de her ting. Jeg lægger herinde. Hvad? Man kan skrive Kit og dræb. Men jeg synes helst, du skal skrive Kit Special starten. Wow. Nej, men det er faktisk meget beskyttende. Kom, så går vi ned. Nej, lad være med at tage dem på. Fordi at så dør du bare med dem. Man kan ikke bare blive ved med at skrive dem. Der tager 24 timer og sådan noget for nogle kits. Det skal man dræbe folk og jeg skal ud og dræbe en mand. Okay. Det lægger bare lige. Hvad sker der for det lægger? Sådan der. Jeg kunne se, at du skrev tilbage i Jesper 423. Det er fordi, han er åben. Hjælp, der er en demon efter mig.
Jeg løber rundt om spawn. Hallo, når de der træ, hvor er du for et træ? Hallo, kom ud til mig. Ja, men der er lave, så pas på. Men jeg sagde, man mister ikke alt liv. Wow, hvor forsvandt han? Zombie! Nå. Jo! Eller jeg er altså i krig. Da. Er du? Kid fight. Ja, det er det. Og det mener du bare ikke. Du! Bare. Jeg har lige dræbt. Jeg har altså lige dræbt. Jeg har lige dræbt en. Døde du? Bare stop. Au! Der er en, der skyder på mig, det gør ondt. Nå, det sgu da derfor, du døde. Ja, man kan godt samle ting op. Hvordan tror du, man får ting? Nej, det har jeg ikke. Jeg troede, at du hoppede ned fra lava, og du smeltede i lavaen. Det var fordi, det lækker. Ja! Det må jeg sige over. Eller det var fordi... Wow, der er en, der prøvede at slå mig ihjel. Jeg skal åbenbart også væk. Jeg har 2,5 hjert. Pis! Og vil se, hvad jeg kan. Det er fordi, det er lækker. Jeg har fuld diarmer. Med at skrive kit. Okay, men jeg tror egentlig, vi skal til at holde på YouTube, og starte den op igen. Hej hej. Bye bye.